Overordnet er det jordloven, der sætter rammerne. Flytning af jordmængder under 1 kubikmeter kan ske uden anmeldelse, hvis jorden afleveres til miljøgodkendt anlæg, herunder genbrugspladserne. Der kan nogle steder være sat et maksimum antal kilo for, hvor meget jord en borger eller en virksomhed må aflevere ad gangen. Hvis man ønsker at aflevere mere end 1 kubikmeter jord, skal flytningen først anmeldes til hjemkommunen for oplysning om, hvor affaldet skal afleveres. Forurenet jord truer vores drikkevandsreserver. I Danmark produceres årligt ca. 4 millioner tons jord, der ikke uden videre kan genanvendes, fordi det indeholder stoffer, der kan true vores drikkevandsreserver. I Danmark betragter vi rent drikkevand som en selvfølge. Men drikkevand er en knap ressource, og det er fuldstændig afgørende, at jordforurening ikke blot flyttes, men renses, så miljøfremmede stoffer ikke udvaskes til drikkevandsreserverne. Blot 1 dråbe olie er nok til at gøre 1000 liter vand udrikkeligt. Miljøstyrelsen skønnede, at der i 2008 skulle flyttes 20 millioner tons jord fra et sted til et andet i Danmark. Heraf var ca. 2,5 millioner tons så forurenet, at genplacering ikke var forsvarlig uden rensning. Aftageren udfører flere former for jordrensning: biologisk rensning, geokinetisk rensning og termisk rensning. Gennem nøje overvågede processer sikres det, at jord, der forlader anlæggene, overholder alle standarder for genanvendelse. Renset jord genanvendes i samfundsnyttige projekter, såsom kystsikring, landskabsmodellering og støjvolde. Ikke forurenet jord harpes og sælges frit. Lettere forurenet jord derimod har begrænset anvendelse, men kan anvendes i f.eks. miljøgodkendte støjvolde.